Hallo så folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille Escape the Dream op i trøjden ned. Ja. Escape the Dream op i heden. Og den er på 100 stadier, og den gemmer, så jeg ved ikke, hvor langt vi når. Og nu det her, det er jo et lille stadie, så det kan jo være, at vi kan nå at gennemføre den det hele. Det kommer også an på. Så lige nu er den meget nem, men jeg tænker, at det bliver den ikke mere ved at være, men jeg tænker, at den bliver sværere og sværere. Så lige nu er vi på 3,5%. Der var lige ved at gå galt. Pas på chokoladen. Hvad, vi kan da bare spise den. Nå, den kommer op. Okay. Der er sådan en, der kommer op. Jeg tænker, nu prøver vi at give den her cirka 20 minutters tid. For det er en meget god videolængde. Og så må vi se, hvor langt vi kommer. Det er den herovre. Ja. Og så er det den herovre. Nej. Den her. Ja. Yeah. Må vi gå på chokoladen? Det må vi. Det er en labyrint ting, som ikke er en rigtig labyrint. Fordi nu kommer altså, hvad hedder det? Der skulle være forskellige verdener. Så vi kommer på et eller andet tidspunkt, skulle vi komme over i en anden slags verden end den her. Så skal vi op her, og så kommer vi til en portal. Så kommer vi op i skyerne. Og vi har gennemført 12,5% eller 13% nu. Hvor står der her? Og pas på lynet. Du sidder lidt fast der. Du har ikke gået helt langt nok. Altså lige nu er vi snart er vi jo på en fjerdedel. Kan det ikke bare gøre sådan her? Nej. Hop så, når jeg trykker hop der. Nej. Det her, det går da galt her. Nej, det var jeg hoppet ikke langt nok. Hvad gør jeg der? Jamen, det måske skal der hop. Eller skal vi helt... Ja, sådan her måske. Den flyttede sig. Det havde jeg ikke lige set. Der var ingen bange noget, jeg sagde. Den flyttede sig rent faktisk. Og det gør den her så også, så det skal vi også lige være opmærksom på. Okay, og der kommer en til herovre. Som også flytter sig. Sådan der. Nej, jeg vil ikke alt det der. Bare fordi jeg havde en lille bitte problem lige der. Er det lige meget, eller rører man igennem nogle af dem?
Ja, det ved jeg ikke. Vi skal bare... Nej. Nå. Skal vi tage den her vej? Ja, det skulle vi. Må se om vi når at gennemføre den, og så tror jeg, der er et eller andet, der flytter sig igen. Luftballon. Luftballon. Åh nej, er det det her sådan, hvor nogen af dem ikke dur? Ja. Er det så bare det hvide alle sammen, der dur, eller hvad? Ja. Og så er vi en fjerdedel. Og det har kun taget 6 minutter. Glaut, så hvad vi... Nej, jeg fandt... det må være space, den her. Nu space teamet, ja. Nu på space teamet. Er der sådan noget, der flytter sig igen, eller sådan noget, ja. Så skal vi jo nok over på den her del af siden. Eller så kommer vi nok ikke til et nok på. Skal vi op her. Og så skal vi bare sådan her. Det var nemt nok. Ned af og hopse. Og hopse. Og hopse. Og... Nej, det kunne man ikke, eller hvad? Eller hvad? Vi prøver lige igen. Nej, det kunne man faktisk godt, hvis man gjorde det ordentligt. Skal vi op af et sted? Og kan vi ned af? Sådan der. Sådan der. Der. Og så har vi klaret space. Ja, hvad kommer så? Swamp. Og space var der klaret på rekordtid. Jeg også var den bare mindre end de andre. Eller også der var der. I var alle sammen lige ved at join min Discord-server. Ellers så var der bare ikke så mange bevægelige dele. Det var det, jeg skulle til at sige. Som vi skulle vente på. Det så jeg ikke. For jeg skulle lige tjekke, om I havde joinet min Discord-server.
kunne hoppe over det, men nu tager vi den sikreste vej. Selvfølgelig hopper jeg ned lige mellem den sidste. Åh nej, er det den højre? Nej, det var det ikke. Er det så den venstre? Nej, det var det heller ikke. Så er det den i midten. Og så er det den til højre. Ja, det ved jeg faktisk ikke for. Vi prøver lige igen. Jeg er ikke sikker på, at jeg ramte den rigtigt. Nej, det er det ikke. Er det så den til venstre? Ja, det var det. Der var nogle noget, der bevægede sig derovre, så jeg. Og den går også opad. Ja. Og så er der en derovre, der... Hvad hedder det? Prøv at klare opad. Åh, så skal vi lige passe på dem her. Så har vi klaret den der. Der har vi også 50% på 12 minutter. Så hvis vi kan klare resten på samme tid, så kan vi godt klare hele overbenen i den her. Video. Og. Jeg ved ikke, hvad der skete lige der. Jeg kom umiddelbart ikke op på den her. Nå, så skal vi faktisk få de her bobler. Og hvad? Så skal vi ned her, eller hvad? Og igennem her, det tror jeg. Og så er der en eller anden labyrint igen. Jamen så må vi jo bare prøve at se, om vi kunne klare det. Det kunne vi jo bare godt. Det var meget nemt. Det er også meget nemt at undgå korallerne. De står jo i siden. Og så skal vi bare følge rundt og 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 rundt. Åh, så skal man måske passe på. Vi må ikke hoppe på den, når den er åben, eller hvad? Jeg tager lige de her checkpoints og tjekker. Jeg skal lige se, hvad der sker. Ja, okay, det må man ikke. Jeg vil bare lige finde ud af det. Så ved I lige, når I prøver at røre den. Så nu er vi nødt til lige at vente på, den der platform kommer tilbage. Se, den her er pænt nemt lige der, fordi der er ikke noget med. Og den her hopper vi da bare over sådan der. Og så skal du lige vente på mig, fordi jeg skal lige med dig. Og så har vi klaret den her. Kommer vi undervandstingen, eller holidays kommer vi til. Vi har klaret undervandstingen, okay. Hopper vi på gaverne.
Modul. 3, ja. Vi prøver igen. Bum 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 bum. Den hoppede altså ikke. Sådan der. Jeg ved faktisk ikke. Jeg tror altså ikke, vi må røre lysene her. Det lader vi bare være med. Sådan der. 70%, 72,5%. Skal vi se, om vi kan være hurtigt nok. Det kan vi. Procent. Så har vi klaret Holiday. Hvad kommer vi så til? Legeplads. Vi skal på den måde. Sådan der. Ja. Fik vi egentlig den her over? Den tror jeg. 76,5%. Og skal vi bare rushe ned, eller hvad? Ja. Nej, det var så ikke den rigtige. Så må det være sådan her. Nej. Altså sådan her og sådan her. Ja. Vi tager bare derudad. Nej, 85%. Ja. 84,5%. Seksogfirs procent.
tror, der må være en bane til. Jeg tænker altså, vi godt lige kan tage den, så bliver det måske lidt længere end 20 minutter. Honningsbanen. Det burde vi kunne klare på hver 5 minutter, eller mindre. Og hvis jeg kan det, så skal I subscribe og like. Skal vi passe på dem her? Ja, selvfølgelig. Vi kører med halve ting også. Og 95. Og 95,5. Nu er vi ved at være der. 99,5%. Mål. 100%. Og vi klarede det på 2 minutter til sidste ting. Så det var under 5 minutter. Så nu skal I like og subscribe. Og ellers vil jeg bare sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis du kunne lide den. Smid meget gerne kommentar. Del meget gerne med venner og bekendte og familie. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk dig lige. Subscribe, skal du sammen med fra fremtidige indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.